prøve. Sådan der. Ja. Så er den god nu. Ja, du vælger lige pæk rigtigt. Sådan. Ej, det lyder godt. Shit, det lyder godt. Vi er simpelthen gået i gang med... Hassan tager lige billeder også. Med et større instrument end gitaren. Og med tykkere strenge, men færre. Yes. Det er mit nye instrument. Er I klar til revealen på det? 3, 2, 1 nu. Sindssygt. Jonas han har taget sin bas med. Og den skal spilles på. Simpelthen. Og det bliver sindssygt. Og vi glæder os. Og Frederik er også klar til at få det til at lyde endnu bedre, end det plejer at gøre. Det spiller i store krav, synes jeg. Ja. Bare roligt, der skal ikke så meget. Fedt, vi glæder os. Det var meget. Nej. Det er det. Stuff is going down. Skal vi lige noget der? Skal den ned? Eller? Nej, den anden. Ja. Så spiller jeg forkert. Det var det stoppe. Det var sgu da meget godt. Det bliver øje på det nu. Ja. Jo. Fint take, men jeg mangler lige, fordi jeg skal også sådan... Ja. Bam. Den kan vi godt tage for sig, hvis det er. Så vi skal bare fokusere på det første løb. Okay, yes. Jeg troede, du ville sige noget sejt til vores video. Ja, siger du bare så. Ja. Den er mega sej, den er mega ydmyg. Ja. Ja, okay. Så det, der er foregået nu, det er, at vi har simpelthen lavet guitar. Og ikke, vi har ikke lavet guitar, men vi har spillet guitar. Så nu vender jeg lidt ene af dem, der spiller guitar. Og nu sætter han et kryds et sted. Et sted, hvor der står bass. Bass? Ja, vi har den spillet... Nå, bassgitar, klart. Men det er ikke dig, der spiller bassgitar. The Animal er nu med bass. Og så er der lead på... Den er ikke... Jo, der er lead på Animal, yes. Og Sunflower. Yes. Yes. Og vokal, ja. Vokal er du på Animal? Nej. Ikke på det hele. Nå, nej, det er rigtig nok. Det er vi Hold nu. Nu går det hurtigt. End and Begin har jeg jo lige lavet guitar. Yes, lige præcis. Han er blevet done med det. Og resten står og venter. Det er godt, vi har styr på det hele, som jeg kan se. Ja, det er formidabelt. Fuldstændig. Ja. Så. Nej. Nej. Hvad siger forsangeren? Noget værre lort. Noget værre lort. Passer. Nej, ingen kommentar. Godt. Jeg sætter 1000 her. Og 1000 er der. Så. Det var meget smukt. Var det meget. Oh.
sammenligne med det fra sidst. Stop lige med at synge. Jeg er nødt til, at du skal gøre noget. Okay. Du skal sætte krydset. Sæt det næste kryds. Kom. Det kryds. Ja, Okay. det bliver godt. Øj. Og kan du huske, hvilket kryds, der skal sættes? Ja, det er lige det. Se, vi skal have noget, rytmegitar her i Confidence. Yes. Yes, man. Yes. Og du laver flueben omvendt, men det er okay. Og nu går vi i gang med hvad? Ja, nu skal vi jo til i gang med noget vokal på Sunflower. Yes. Og der er ikke sat noget kryds endnu. Og det betyder, at Det er hæsligt. det er genialt. Hvad siger du, Martin? Ja, det er fedt. Det er godt. Det er fedt. Det er sådan, det fungerer. Det er simpelthen sådan, det fungerer. Og det er herinde, det foregår. Lige om lidt. Med Laurits. The Black Box. Man of the hour. Der er 1000. Må jeg få den? Thank you. Jeg skal ned på tavlen igen. Den kan godt ud herinde i dit bur. Jamen, det er dejligt her, mit bur. Det er meget symbolisk for albummet. Ja. Du er født i dit vokalbur. Ja, Ja. sådan det burde være. Det er sådan, det burde være. Godt, ses. Vi skal hilse på Laurits. Fordi Laurits har gjort noget sindssygt. Han har optaget hans stemme igen. Ja, vi er nu færdige for i dag. Så det er fedt. Hvad har du optaget, Laurits? Jamen, vi har optaget begyndelsen i hvert fald på End and Begin. Er det nok til at sætte et kryds? Så nej, det er det ikke. Altså, der er ikke noget ende i nu, det er bare begin. Det er bare begin. Enten begin uden, hvad hedder den? End. Okay, men Hassan er klar. Nej, det er ikke mig, der skal gøre det. Det er Laurits, fordi han... Nej, det er ikke Laurits, det er mig. Nå. Yes. Okay, så der skete det, at Hassan er ikke EDB-kyndig. Han står her og ærger sig helt Nej, vildt. jeg går. Det kan også godt være, at det måske var mig, der stoppede den. Videoen blev stoppet. Ja. Men det der er sket, der er blevet sat krydser. Der er for eksempel blevet sat et kryds på guitar og Break These Chains, Nice, og guitar til Warriors. Glade for, fordi Det er vi. så mangler vi kun 3 sange. Og det er Anything at All, som er der, og Burden Captivity. Og så mangler vi selvfølgelig alle de andre krydser også. Du har så ikke mere at lave så. Slet. Jo. Så er det bare os andre, der mangler at tage os sammen. Nej, ja. Så kan jeg være moralsk støtte, eller bare moralsk. Nå, ja. Men det var sådan, det vi nåede i dag. Ikke, Hassan? Hej. Ja.